Trækker vejret gennem næsen og ud gennem munden. Og lige lad den vejrtrækning være, som den er, ikke forceret. Næste gang du tager en vejrtrækning gennem næsen, så holder du vejret, mens du tæller til 3. Og giv slip. Så om du kan få kontakt til maven, så når du trækker vejret ind, så udvider din mave sig. Når du puster ud, trækker maven sig ind. Og lige vend tilbage til normal vejrtrækning.